Hej venner, i dag har jeg taget jer med til et sted, som jeg virkelig synes flere burde kende, nemlig Urtehaven i Nørresundby. Det har ikke bare en have, det er en lille tidslomme midt i byen med gamle bindingsværkhuse, historiske omgivelser og masser af urter. Og ja, vi skal lige forbi Pebermagerhuset, Brohuset og Rastgården, som ligger lige ved siden af haven og fortæller deres egen små historier. Så hæng på. Vi tager en tur rundt og snuser til både dufter og historie. Urtehaven her er ikke noget tilfældigt byrum. Den ligger nemlig lige midt i det historiske hjørne af Nørresundby. I dag vil jeg tage jer med rundt og se Rastgården, et gammelt borgerhus fra 1600-tallet. Og vi skal også ind og kigge ind i Pebermagerhuset og Brohuset, som tilsammen danner sådan et hyggeligt gammeldags bymiljø. Når man går rundt her, føles det lidt som at være tilbage i en anden tid, og haven passer helt perfekt ind. Urtehaven er fyldt med krydderurter og lægeplanter. Både nogle vi kender fra køkken, og nogle der er brugt i gamle dage som naturmedicin. Det giver så god mening, at haven ligger lige her. Man kan forestille sig, hvordan folk i gamle dage faktisk brugte de her planter i hverdagen. Du finder alt fra rosmarin og salvia til mere specielle ting, som isop, julekrone og rødlige, og det dufter fantastisk. Der er nærmest en ny duft rundt om hver hjørne. Haven blev passet af en gruppe virkelig arrangerede frivillige, og det kan man virkelig godt mærke. Alt er velholdt, og der er en særlig stemning her. De holder nogle gange små arrangementer, hvor man kan lære om urterne, få inspiration til sin egen have, eller bare nyde stemning. Og ofte inddrager de også de historiske huse. For eksempel har der været fortællinger inde i Pebermagens hus og rundvisninger i Rastgården, hvor man virkelig får et indblik i, hvordan de levede før i tiden. Det er mor, som stikker min mor.
Jeg synes, det her sted er så særligt, fordi de kombinerer det grønne og det historiske på en virkelig fin måde. Du får natur, ro og fællesskabet, og samtidig en følelse af at være tæt på byens rødder. Det er ikke bare en pæn have, det er et levende stykke kulturarv. Det var alt for i dag. Tusind tak, fordi du kom med rundt i Urtehaven og de gamle huse her i Nørresundby. Hvis du har aldrig været her, så gør det selv den tjeneste at kigge forbi og tage gerne familien med. Du kan gå en tur, tage en pause på en bænk, dufte til urterne, og så måske stikke hovedet ind i restgården og mærke historien helt tæt på. Smid gerne en kommentar, hvis du har været her før, eller hvis du kender andre skjulte grønne pletter i Danmark, jeg burde tjekke ud. Og hey, husk at like videoen og abonnere, hvis du vil med på flere små eventyr. Vi ses næste gang. Pas på jer selv og på det grønne. Hej.